Lad os prøve at se lidt nærmere på den inverse af en matrice, og hvad det egentlig er for en størrelse, samt hvordan man bestemmer den, hvis det er nødvendigt. Og i første omgang, hvorfor er vi interesseret i sådan en invers matrice? Jo, hvis man har et ligningssystem, et ligningssystem, der kan skrives på den her form, med en koefficientmatrice a gange x er lig med en b-vektor, og man så gerne vil finde ud af, hvad er x, så hvis man nu kunne slippe af med a'et herover, så kunne man få et udtryk for x direkte. Og det kan man i nogle tilfælde. Det er ikke alle ligningssystemer, der har en entydig løsning, men dem, der har, der kan man invertere matricen. Det vil sige, at man kan finde en matrice, der ophæver a-matricen, og den kalder man den inverse matrice, altså a op a i minus første, eller a invers. Og a gange a i minus første, det er den egenskab, at de går ud med hinanden, så vi ender op med en identitetsmatrice, altså en matrice, hvor vi har et taller ned langs diagonalen, og ellers så er der bare nuller i resten af matricen. Så hvis vi har sådan en a i minus første matrice, så kan vi bruge den hernede ved at sige a minus første gange a gange x, og så siger vi a minus første gange b. Og når vi har gange alle de her ting sammen, så a minus første gange a, det gav den her størrelse i, der er vores identitetsmatrice. Og x gange i, eller i gange x, det ændrer ikke på værdien af x. Så der får vi, at x er det samme som a minus første gange b-vektoren. Så kan vi finde den her størrelse a minus første, så har den nogle gode egenskaber, hvis vi skal flytte ting rundt med det. Og man kan sådan praktisk talt sige, at gange med a i minus første, det svarer lidt til at dividere med matricen a. Men generelt er der ikke noget, der hedder, at man kan dele med en matrice. Men det er jo det, vi gør herover med, at vi flytter a over på den anden side af lighedstegnet. Og så ganger vi godt nok med i minus første, i stedet for at dele med a. Men det er nok mere en strid om ord, om det hedder det ene eller det andet. En matrice har kun en invers, hvis den har fuld rang, og det er altså det samme som, at determinanten af matricen er forskellig fra 0. Så hvis det er tilfældet, så har vi en chance for at finde en invers matrice, eller så findes der lige præcis en invers matrice, eller en inverteret matrice, og ellers så findes det ikke. Og en måde, man kan bestemme sådan en inverteret matrice på, det er ved hjælp af vores gode arbejdshest Gauss elimination her i linear algebra. Og ideen er, at man starter med at skrive indholdet af den matrice, man skal få inverteret her på venstre siden i en matrice. Så sætter man den her lodrette streg, og så skriver man en identitetsmatrice på højre siden. Selvfølgelig med samme størrelse som matricen på venstre siden. Og så skal vi benytte Gauss elimination på hele den her matrice. Der er lidt flere søjler, end vi er vant til, men ellers så er det præcis det samme, vi skal gøre. Så vi skal bruge værdierne i de forskellige rækker til at få byttet om, sådan at vi ender med at få en enhedsmatrice til at stå herover. Og så det, der kommer til at stå på den anden side, det ender med at være vores inverse matrice. Man kan på en måde sige, at højre siden husker, hvad det er for nogle rækkeoperationer, vi har gjort for at omdanne vores oprindelige matrice til den her enhedsmatrice. Eller identitetsmatrice. Så vi kan bruge de rækkeoperationer, vi kender med at sige række 2 minus 2 gange række 1 og række 3 minus 3 gange række 1. Det giver os nogle nuller på den her plads. Så kan vi hvad kan vi egentlig gøre her? Så kan vi sige række 3 minus 2 gange række 1, for at få lavet et 0 her. Og vi kan, det var så den matrice, vi havde før. Så kan vi dele den sidste række med minus 2, for at få der til at stå et 1-tal her. Og så sker der lige lidt flere ting hernede. For at slippe af med midttallet herop, så tager jeg række 1 og trækker række 3 fra. Det er det, jeg har gjort her. Og derefter så bytter jeg række 2 og sætter ned på række 3's plads, og række 3 sætter jeg op på række 2's plads, altså jeg bytter række 2 og række 3. Og alt i alt,
så ser højre siden ud på den her måde, og det betyder, at det, der står her på højre siden, det skulle være den inverse af den oprindelige matrice. Så den inverse af matricen her, 1, 1, 0, 2, 2, 1 og 3, 1, 2, det er 3 halve minus 1 og en halv, minus en halv, 1 og minus en halv og 2, eller minus 2, 1 og 0. Og vi kan jo prøve det af ved rent faktisk at gange de her sammen. Så hvis jeg lige prøver i første omgang og ganger den her række igennem med den første kolonne, som hvis jeg ville gange de her to matricer sammen, så får jeg 1 gange 3 halve. 3 halve plus 1 gange minus en halv plus 0 gange minus 2. Og det her, det giver 3 halve minus en halv, det vil sige lige præcis 1. Og det er det, vi vil forvente, der står på plads 1,1, altså række 1, søjle 1 i resultatmatrisen. Finder jeg nogle andre pladser i matrisen, så det, der står på diagonalen, det giver 1 taller, og alt andet vil give nuller, når vi ganger de her to matriser sammen. Det er man selvfølgelig velkommen til at prøve af sammen, eller prøve af selv. Ja. Og der er selvfølgelig også nogle regneregler for de her inverterede matricer. Hvis man har to matricer, man har ganget sammen, lad os bare kalde dem A og C, og man så vil invertere produktet af de her to, så kan man ophæve parentesen, og så kan man sige, jeg skal bruge den inverterede A, og jeg skal bruge den inverterede C, og så gange de to sammen. Man skal dog lige huske, at man skal skifte rækkefølgen af A og C, så C i minus første gange A i minus første, så kommer resultatet til at passe. Vi har også, at hvis man tager en matrice, tager den inverse af den, og så tager den inverse af den en gang til, så ender man ud med den matrice, man startede ved. Og hvad har vi ellers? Jo, hvis vi har en matrice, hvor vi ved, at der er fuld rang af matricen A, og vi så prøver at se på, at A gange B er det samme som, eller vi ved, at A gange B er det præcis det samme som A gange C, så kan vi konkludere, at B er lige med C. Tilsvarende, hvis A har fuld rang, og A gange B er lige med en 0 matrice eller 0 vektor, så må B også være en 0 vektor eller matrice. Og så en sidste ting, det er, at hvis man nu skal bestemme determinanten af to produkter, eller to matricer, der er ganget sammen, så hvis man siger, at determinanten af A gange B, så er det det samme som determinanten af B gange A, som er det samme som determinanten af A gange med determinanten af B. Nogle gange kan man bruge det til at omskrive nogle udtryk, man ellers ville have svært ved at omskrive.